NATO, vi skal hjælpe Libyens befolkning mod de overgreb, som Gaddafi han laver. Vi skal jo ikke finde os i, at folk rundt omkring i verden bliver udsat for overgreb. Jamen altså, jeg synes jo, det er rigtig godt mod af de danske styrker. De var klar, de var parate til at tage afsted. Vi fik det behandlet af Folketinget, de tog afsted dagen efter. Så det her, det kan ikke gøres bedre. Og vi kan jo se deres indsats, den giver jo virkelig god udstand. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde de danske soldater og resten af det personel, vi har sendt ned til Sigonella-basen. Og brugsen for den fantastiske indsats, de indtil videre har lavet i Libyen. Og så er jeg selvfølgelig også interesseret i at høre, hvordan de har oplevet det mandat, som vi har givet fra Folketingets side. Hvordan de har oplevet den indsats og de operationer, de hidtil har været på i Libyen. Så velkommen til. Tak for det. Vi er i faktisk en gammel nedlagt del af basen, hvor tidligere, for 10 år siden, der havde de afvisningsredskab. Ja, altså når man tænker på, hvad vores fly kan, og når man tænker på, hvad oppositionen vil skære ned til det halve, og ikke være med til at købe nye fly, så er vi jo i en situation, hvor det viser sig, at det kan blive alvor på meget kort tid. Det er jo det, der er sket her. Som vores soldater går til opgaven med, at de simpelthen arbejder så professionelt og intensivt, at de har været ude på togter nogle gange, flere gange dagligt, og alligevel så holder de modet op og synes, at det er vigtigt, at vi er her, og også sætter virkelig meget ind på at sikre, at vores fly de er 100% flyveklare hele tiden, sådan det ikke er danskerne, der skal ventes på. Filmen fra, hvordan de egentlig optager filmen, når de har angrebet, hvordan deres sikkerhed den er i forhold til civilbefolkningen dernede. De angriber ikke, før de er helt sikre på, at der ikke er nogen civilbefolkning i nærhed. Og det i det hele taget, det har virkelig imponeret meget med den effektivitet, de egentlig har, og med den sikkerhed, de egentlig lægger til grund for det. Man kan godt blive stolt som forsvarsminister, og jeg er sindssygt stolt over det, I leverer. Nu er vi så færdige med vores besøg hernede på Sigonella-basen på Sicilien. Det har været et fantastisk besøg, det har været kort. Noget af det, vi har fået forvist, er blandt andet raketkaster i Libyen, der skyder ind på byerne. Vi har fået forvist kampvogne, som simpelthen skyder mod civilbefolkningen. Og det synes jeg bare, det berettiger og det beviser, at det er den rigtige mission, vi er i. Så er jeg enormt stolt over, at vores soldater hernede, de gør et fantastisk godt arbejde, det har jeg også sagt.